too far away. So Eden Mirkaste. Det er så vakkert, et lys i mørketida. Det er skumringslys, en veldig stor del av dagen. Det er en tid for lys, synes jeg, da. Fordi det er jo da du virkelig opplever lyset. Det korte lyset som er midt på dagen. Lyset er så konsentrert, så presist, og så står det i forhold til noe, nemlig mørket. Jeg har på en måte oppdaget vinteren de siste årene. Jeg synes den tiden er helt spesiell. Her sitter jeg, og er bare nogle timer under min store drøm. Hele livet har jeg jobbet knaldhårdt for at komme hit, og nu skal det ske. Samtidig ved jeg, at jeg er lige ved at bryde sammen. Jeg er som papiret, jeg klipper i. Jeg går så let i stykket. Alt går for fort. Jeg overlever i langsomhedens kunst. Klippet. Det er det vigtigste i mit liv. Det må du jo skjønne.
Sachsen betyder jo alt for mig. Jeg mærker, at det er ganske sårt. Det går bare til helvede. Det gør jo det. Altså, det mærker jeg. Det går ikke bra. Og helt siden jeg var en liten pige, så har jeg drømt om snøkrystallet. Og om at komme til Kina. Spændt på, om jeg holder. Men jeg klipper, fordi jeg ikke kan lade være. Og det er i det, jeg også henter al min energi og min kraft.
Always call CNT's Real Josh. If you want to buy anything, you can use credit cards, your own. Endelig at være kommet til papirklippets hjemland, som jeg har drømt og fantaseret om, siden jeg var en liten jente. Og så står jeg her på den kinesiske mur. Altså, jeg bliver virkelig bare helt sat ud. Never too far away. Fun now.